Hej og velkommen til den her video. I dag har jeg en af mine venner med. Hun hedder Amalie. Amalie, kan du lige så voice chat til? Har voice chat ikke? Hallo? Hej. Nå. Det kører godt, ikke? Okay. Ja. Så jeg er nede i hjørnet. Så i dag skal vi spille 2 mod 2 sammen med en af mine venner, jeg faktisk går i skole med. Og i dag der skal vi spille 2 mod 2. Er du klar? Amalie, du kan godt høre mig, ikke? Vi sidder over voice chatten derfor. Er du klar, Amalie? Amalie, vi vælger det der. Det er okay. Amalie, de kan faktisk godt høre dig. Okay? Vi går den vej. De kan godt høre dig. Jeg kan godt høre dig i den her. Er du klar til at vinde? Stjerner. Godt, Amalie. Pas de på ikke at have en sniper. Nej, godt klar. GG. Og klar? Derovre. Ja, det lægger ret lægger ret meget. Ja, det er okay. Guys, det er bare en fyr, der lægger, så det er ikke så sjovt. Hun lægger sådan rimelig. Du lægger med det. Jeg kan jo virkelig godt se det. Vi vandt. Amalie, jeg kuggede ham fuldstændig. Amalie, jeg smadrer ham fuldstændig. Fra Snapchat. Brugermand skriver:
brormand sendte dig en chatbesked. Ja, tak. Der vandt vi igen. Yeah. Ja, det ved jeg godt. Ja. Jeg kukker bare bold. Let's go. Godt klar med, du kunne godt. Jeg er lidt ligeglad med at du ikke er så god. Du prøver det bedste. Let's go! Vi vandt igen. Kom så, man, du kunne godt. Og klar til runden til? Malia? En til! Let's go! Vil I kukke en? American Square og... Ja, American Square Dogs. Det er bedste. Og klar? Og klar, Malin? Pis. Men jeg kom lidt til dø. Det var uheld. Bag dig. Down! Bare rolig med, jeg snakker om at try her, så vi vinder det her. Han skal have meget ham der. Hjælp! Skal jeg mamma? Ja, men det er okay, men det er okay, det gør ikke noget. Jeg ved godt. Det er derfor, du ikke er så god.
ham der. Amalie, du kan sidde lige prøve at hjælpe. Fordi jeg er lige ved at dø. Jeg er lige ved at dø. Jeg har så meget liv. Jeg har 27 HP. Godt klar med det. Ja, men jeg har den alligevel. Jeg er godt klar. Undskyld, Amalie. Amalie, kan du prøve at spille på... Amalie, kan du prøve at... Kan du ikke prøve at spille på din... Amalie, kan du ikke prøve at spille på din telefon? Amalie. Efter det, kan du ikke prøve at spille på din telefon? Amalie, så prøv at spille på din telefon. Og 2 mennesker efter mig, det heller ikke helt være. Du er lækker. Amalie, hvornår er din iPad unbandet igen? Om 2 dage? Åh, gud. Det er cook buddy. Ja, men jeg snart cook den anden. Jeg skal lige finde ud af, hvor den er. Ja, men det er okay. Pis! Amalie, han er så low, du går til ham. Vi vandt! Det er fordi, jeg gjorde dem så low, at lige meget hvad, hvis du bare skudte ham en gang, så har han været død. Skud ham en gang, mand! Bare skud ham en gang! Bare pluk ham en gang, så har du den.
Hvor er du henne?